Hej og velkommen til en præsentation af SmartTid Timesheet. Timesheet er designet til at lave tidsregistrering for medarbejdere, der har hele eller dele af sin daglige arbejde foran en PC. Det er typisk funktionærer, der skal registrere tid og eller fravær og kan kombineres med registrering af tid på jobs. Jeg vil lige prøve at vise et par eksempler på, hvor let det er at foretage sin tidsregistrering og vise, hvordan man som leder kan se sine medarbejderes registreringer. Hvis jeg lige prøver at maksimere min timesheet her, så fylder den hele skærmen. Og nu er jeg i en uge, hvor der lå en helligdag i mandags, anden pinsedag, og der ligger noget grundlovsdag. Og alt efter hvordan reglerne er omkring det, så er det måske en hel eller en halv fridag. Nu er det lagt ind her som en halv fridag fra middag og frem. Og så ligner det sådan en helt almindelig Outlook-kalender, og hvis man skal foretage en registrering, så er det simpelthen et spørgsmål om, at man lige tager sin mus og enten trykker, eller så kan man trække et tidsrum ud. Sådan noget her fra 8 til 11. Og så popper den op og siger, at det er sådan noget normal tid fra 8 til 11. Jeg har mulighed for at tilknytte en bemærkning til tiden. Og så alt efter, om man også har behov for at skal registrere tid på forskellige jobs, så er der mulighed for det også. Det er ikke et krav i SmartTid, at man skal det, men nogen vil have glæde af at lave registreringer på specifikke jobs. Så jeg vælger her et job, så har jeg et par jobs fra en køkkenproducent, underleverandør til køkkenproducent, og jeg har også noget administrativ tid her, og der kan være lige så mange jobs, der er behov for. Man har mulighed for at lave en kliksøgning her i, så hvis jeg skriver intern, så får jeg hurtigt lige søgt mit interne administrativ tid frem. Hvis jeg vælger den, så skal jeg også vælge en operation, og der kan ligge forskellige operationer på sådan en job. Her ligger der noget tilbudsarbejde, og kvalitet og møder og administrativt arbejde, der kunne ligge mange flere. Og igen kan man søge i det. Så hvis nu jeg har skrevet en masse tilbud den dag, så kan jeg skrive tilbudsarbejde. Jeg har også mulighed for at knytte en bemærkning til, måske hvem jeg har skrevet tilbud til osv. Tilbud til CH. Og så gemme det. Og så har jeg fået lavet 3 timers tilbudsskrivning til HTH den dag, og så kan jeg ellers fortsætte og trække tid ud. 11 til 14. Administrativ tid. Og jeg måske bare lavet andet administrativt arbejde og gemme det. Og sidst kan vi så lige fylde resten af dagen ud, hvor vi måske har holdt et eller andet planlægningsmøde. Produktionsplanlægning, og så gemme det. Så har jeg fået lavet min registrering for den pågældende dag, og det kan man, som man kan se her, gøre på bagkant og fylde tiden ud. Man har også mulighed for at kopiere dagen, altså hvis nu jeg for eksempel har lavet stort set det samme dagen efter, så kan jeg simpelthen bare kopiere dagen ind. Så kan det godt være, at jeg for eksempel ikke havde lavet det der, så kan vi slette den, men så har jeg måske lavet lidt mere af det der, og noget mere af det der. Og på den måde hurtigt få lavet sine registreringer. Man kan også lige prøve at lave en registrering eksempelvis på noget fravær, så hvis jeg her dagen i dag siger afholdt afspacering og gemmer, jamen så har jeg bare afspaceret hele dagen. Og jeg kan også hurtigt lave en kopi af en registrering, så hvis jeg lige med min kontroltast holder ned, så kan jeg simpelthen lige trække min tilbudsskrivning herover også, og så få det lagt her fra 8 til 12, og måske gå ind og redigere, og så var det måske et tilbud til Svane, vi skrev den dag. Og på den måde simpelthen få sin registrering lavet for en hel uge på en ret hurtig og intuitivt overskuelig måde. Det med at kunne se andre, hvis nu jeg er leder, så har jeg mulighed for at vælge andre medarbejdere på listen. Nu kan jeg gå ned og se Pers tidsregistreringer. Der så ligger så ikke noget for den her uge, men jeg har mulighed for at bladre tilbage, og der kan man selv sætte op, hvor mange uger man har ønsker og muligheden for at se tilbage. Nu kan jeg gå tilbage til hans uge 22, og der lå hans registrering så for uge 22. Og på samme måde kan jeg bladre og se hans registreringer for uge 22. Der er så ikke registreret på nogle jobs, men der er bare registreret tid. Og jeg kan se, at han har arbejdet lidt længere her onsdag, og han har også lige taget ekstra 1,5 time der mandag aften kl. 7. Så på den måde kan jeg sådan ret hurtigt få et overblik over de enkelte registreringer, de enkelte medarbejderes registreringer. Så jeg går tilbage til mig selv.
så kan man med hensyn til godkendelsen enten godkende en dag ad gangen, hvorefter man så simpelthen låser dagen, og nu har jeg ligesom sendt det videre til godkendelse af min chef eller til lønbeholderiet, og så er der ikke længere mulighed at flytte rundt på tingene. Den er simpelthen låst. Jeg kan heller ikke lave nye aftaler den pågældende dag. Så jeg kan godkende dag for dag derudaf. Jeg kan også under ugefunktioner her vælge at godkende hele ugen på en gang. Og som I kan se, så har man også mulighed for at kopiere alle registreringerne fra den foregående uge frem til indeværende uge, hvis man arbejder på nogle større projekter og laver mere eller mindre det samme uge for uge, så kan man hurtigt få sin tidsregistrering lavet på den måde. Så det er en kort introduktion til SmartTid Timesheet.